Så har vi seniorklassen eller Pia Mitten på 400 meter. Det ser hurtigt ud. Det må ligne en løbebakke, men nu skal vi lige se. Jeg kan ikke engang huske, hvem der er med. Jo, en løbebakke langt vej med. Eller hun er Ja, og det var altså en ja, og herfra ser det meget KIF-agtigt ud her. Benedikt, det er åbenbart fire KIF-piger, der overholder klubmesterskab. Ja, så må vi se, hvordan de passer ind sammen.